Jeg vil lige starte med at sige, at jeg aldrig før spillet et instrument eller sunget en sang. Og det er også vigtigt for mig lige at understrege, for mig, der handler musikalitet, det handler ikke om at ramme perfekt tone. Det vigtigste for mig, det er, at der er feeling. Man kan mærke, at der er et hjerte, der banker. Feeling. Ebbe! Ebbe! Ebbe fra Silvan! Det er mig, der kalder! Mig! Den nye Mowgli! Ebbe! Du har et tulbælte! Jeg personligt vil ikke være specielt glad, hvis mit ansigt bare pludselig en dag begyndte at smelte! Ebbe, dit kørekort er kolossalt stort! Jeg er ikke engang carport! Ebbe, du lader til at have homofobiske tendenser! Jeg nyder synet af en druknende svensker! Ergo! Vi er forskellige, os to. Men ikke lige så forskellige, som hvis en af os var en ko. Hverken du eller jeg har yber eller 4 maver. Husk det, næste gang du står og bejser eller høvler eller saver. Ebbe, du fik et chok. Helt ind i din lille sjæl. Det var min skyld. Min kørsel, den var så fæl. Ebbe, tag min hånd. Lad os være venner. Du er den allersødeste Silvan-ansatte, jeg kender. Ebbe. Ebbe. Ebbe fra Silvan. Det er mig, der kalder. Mig, den nye Mowgli. Kan du høre mig? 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 Kan du høre mig?